Ved du, hvad det vil sige at være homoseksuel, eller kan du lige kort bare prøve at forklare, hvad det er? At være homoseksuel er, når man tænder på det andet køn. Hvis man for eksempel er pige, så er man til piger. Og hvis man er mand, så er man til mænd. Ingen anelse. Det er, hvis der nu er 2 drenge, der er kærester, og 2 piger, der er kærester. 2 mænd, der knaller. Man har nogle andre seksuelle relationer. Hvis I skal være helt ærlige, hvad er jeres holdning så til det? Jeg synes bøsser er søde. Jeg har det fint nok med, at der er nogen... Der skal jo i hvert fald være nogen, som der er anderledes. Jeg synes, det er dejligt, at der er frit valg på alle hylder for, hvad man har lyst til. Det er vel okay, hvis man godt kan lide det. Klamt. Ja, de må jo gerne være det, men de behøver så ikke bare gå rundt og være totalt kæphøj med det hele tiden. Jeg har slet ikke noget problem med det, så længe jeg bare heller ikke selv bliver blandet ind i det, som Magnus også sagde. Men jeg synes dog, at det er lidt mærkeligt. Synes I, det burde være lovligt i hele verden for homoseksuelle at blive viet? Ja, hvis de føler sig, hvorfor ikke? Altså. Det vil jeg sige er op til præsten, fordi efter de fleste religioner må de faktisk ikke. Ja, men jeg tror bare ikke, det vil være en lige god idé. Som i Rusland. Det er måske ikke men jeg synes, det burde være lovligt alle steder. Jeg synes, det er meget op til præsten i kirken, der bestemmer, om de vil vie et homoseksuelt par. Jeg synes, det burde være lovligt hele verden over, fordi at folk har brug for at være, som de er, og folk har lov til at være, som de er. Hvorfor tror I, at nogen de kunne finde på at mobbe en, hvis man var homoseksuel? Fordi man er meget mere anderledes, end de andre er, og så synes det er lidt mærkeligt. Jeg synes, det er klamt. Jeg tror, det er sådan, de er lidt bange for... de er bange for det, de ikke ved noget om. Jeg tror, det har noget med baggrund at gøre, hvad man er blevet opdraget til. Og selvfølgelig også, hvad ens omgivelser synes om det og sådan noget. Jamen, det er jo et spørgsmål om homofobi, ignorance, uvidenhed. Fordi man er anderledes. Ja, man er anderledes, end de andre. Synes I, at mod har noget at gøre med homoseksuelle, og hvorfor? Ja, fordi det er sådan, ligesom, man skal ture og vise det. Jeg synes helt klart, at det har noget med det at gøre, fordi at det er modigt, at man tør ytre sig om sin seksualitet, især hvis man er homoseksuel, siden at mange mennesker kan være dømmende eller kritiske overfor. Jeg synes selvfølgelig, at det indgår under mod, fordi at man tør. Hvor mange lande i verden tror jeg, at homoseksuelle må blive gift i? Tror I, det er 12 lande, 16 lande eller 23 lande? 16. Ja, 16. 12. 23. 16. 12. 12 lande. Ja, 12. 23. Hvad kalder man det, når en homoseksuel fortæller, at de er homoseksuelle? At springe ud af skuffen, springe ud af sengen eller springe ud af skabet? Springe ud af skabet. Spring ud af skabet. Ja. Spring ud af skabet, ja. Spring ud af skabet. Skabet. Ja, skabet. Spring ud af skabet. Spring ud af skuffen. Spring ud af skabet. Hvor mange procent i verden tror du, der er homoseksuelle? Mellem 4 og 6, mellem 6 og 10 eller mellem 10 og 14%? 10 og 14. 10 og 14. 6-10%. Ja, det tror jeg også. Den sidste, tror jeg. 10 og 14. 10 og 14. 6 og 10. 6 til 10.